Så er jeg kommet til Toftum Bjerge Camping. Det er den campingplads, som mor og far og jeg lige lå fast på for første gang tilbage i 90'erne, så det er jo 20 år siden. Jeg er lige nu på vej ned til den plads, som vi lå på dengang, hernede i hullet. Der er lavet en del om på campingpladsen, og heldigvis for det, tror jeg nok. Lige herovre, den der plads. Som man kan se, jeg vender lige. Der lå vi for 20 år siden med vores første hobby deluxe campingvogn. Der er kommet noget legeplads og noget her. Og jeg har faktisk lige talt med lejerchefen, som indvilligede i, at jeg kan ringe til ham en dag her og følge lidt op på, hvad det er, de formår at gøre så godt for at holde gang i campingpladsen her. Og der er faktisk en del liv her på Toftum Bjerge Camping i dag. Der er en del, der er ude og pakke ned, og så ligger der en masse dejlige sommerhus i nærheden. Vi har Limfjorden her 300 meter ude. Skønt område. Det har været en hamrende udbytterig dag i dag, selvom jeg kun har nået 3 pladser rundt indtil nu. Så har jeg mødt interessante mennesker, som har fortalt lidt om deres historier. Og jeg håber selvfølgelig, at når jeg kommer hjem, så får jeg snart min første case. Også selvom det bliver alt for koldt at ligge i telt. Men jeg vil stikke snuden mod Thy. Og så begynder turen lige så stille at gå hjem. Det her, det er sådan, som det ser ud på Toftum Bjerge i dag. Det blæser, men vejret er helt fantastisk. Og det er den historie og de billeder, som jeg håber, at der kommer meget mere af derude. Ha' en god dag derude til jer. Vi ses. Hej!